Mit navn er Karno. Jeg er andenrangsborger, eller sådan føles det i hvert fald. Jeg kom til Danmark for mange år siden. Jeg vil dygtiggøre mig, lære nye ting, udforske kunsten og verden. Men noget af det første, kommunen sagde til mig var, du er grønlænder, du kan ikke flytte til Danmark, men vi vil gerne købe en billet hjem til dig. Jeg husker, hvordan det føltes, som om jeg ikke hørte til, som om jeg allerede var dømt, før nogen kendte mig. Jeg har oplevet racisme mange steder, i jobansøgninger, i bussen, i møde med myndighederne og i sundhedsvæsenet. En kvinde spurgte mig engang, om jeg var grønlænder, og hendes reaktion var, men du ser så ordentlig ud og har rent tøj på. Små sætninger, men de sætter sig i kroppen, i selvværd. Jeg har hørt det så mange gange. De er jo grønlændere. Når der tales om alkohol, problemer og fordomme. Som om vi alle er ens. Som om vores følelser ikke betyder noget. Jeg har også oplevet vold, at blive sparket ned midt i København. At blive råbt af, rejs hjem. Det føles som om at være andenrangsborger i et land, hvor vi endelig er jo en del af det samme rigsfællesskab. Jeg ved, at racisme ikke rammer alle, men den findes, og den gør skade. Der er grønlændere, der ikke kan bære det, som knækker i værste fald mister livet. Derfor fortæller jeg min historie for mig selv og for andre. Vi er stolte inuitter. Vi er mennesker som alle andre, og vi har de samme rettigheder. Men vi grønlændere skal blive bedre til at sige fra, til at søge hjælp, til at tale sammen om det, vi oplever. For jo mere vi taler om det, jo mere viden der kommer, jo større forandring kan vi skabe. Man må ikke give op. Det er vigtigt, og vi kæmper for vores rettigheder og husker hinanden på, at vi ikke står alene. Ginaaneriq pillugu qinngaqsugaaguit siorasaaarneqaruit nakuuserfigineqaruilluunniit tamanna tassaasinnaavoq qinngaqsugaalluni pinerlineqarneq oqalutteqarnermut qinngaqsugaallunilu pinerlineqarnermut atatillugu pisinnaatitaaffiti pillugit atuarsinnaavutit linki aqqutigalugu